Hvis jeg nu siger kunsthåndværk, hvad tænker I så? Ikke noget? Nej. Ja, lige der står den nok stille. Fordi det er ikke noget, vi gør så meget i, så nej. Keramik og striktrøjer. Så tænker jeg jo, så er det jo sådan noget brugskunst og sådan noget i den stil. Okay. Kunsthåndværkere er drevet af lyst, af fascinationen af materialer og processer. Opgaver, der stilles, eller man stiller sig selv, og udfordringerne i at løse dem. Idéer forfølges og kræver nye forsøg igen og igen for at lykkes. Med etableringen af det her kunsthåndværkermarked, med som det hedder fokus på det æstetiske, det sanselige, kvalitet og nærværet, har dygtige og ihærdige mennesker givet vores by noget nyt og ekstraordinært. Det er livsnødvendigt for en by som vores, at der er mennesker, der skaber og udvikler og etablerer spændende begivenheder. Det kan vi ikke takke folkene bag Crash nok for. Tusind tak, og må I få en fantastisk weekend her på vores fine torv. Og hermed erklærer jeg kunsthåndværkermarkedet for åbent. Crash. Det her, det er et marked, der hedder Crash. Det handler noget om at vise noget kunsthåndværk af en høj kvalitet, og det er bare professionelle. Vi vil ikke bare gøre det pænt og nydeligt, vi vil simpelthen også have nogle lidt spændende ting med, og vi vil gerne have lov at forandre os lidt. Det her skal jo komme i flere år. Så det er sådan en størrelse, som vil forandre sig, men som vil være interessant altid. Og hvad tænker du om, at vi har flyttet et kunsthåndværkermarked til Svendborg? Det kan jeg godt lide. Det er altid godt, der kommer sådan noget i byen her. Det er fantastisk. Jeg har også set, at I har forberedt det godt og rigtig lagt kræfter i at få det annonceret det hele. Det er rigtig godt. Og jeg håber, at det bliver en eller anden form for tradition, der kommer ud af det her. Og hvad synes du om de udstillere, der er her i dag? Jeg synes, mange af dem har noget meget unikt at byde på, og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt, at der findes sådan noget, og det er ikke sådan, man møder hver dag, så jeg synes, det er rigtig dejligt at vide, at folk laver sådan noget. Jamen Svendborg, fordi jeg bor i Svendborg, og fordi jeg synes, det er en dejlig by, og jeg er stadigvæk lidt forelsket i den, så jeg ser en masse muligheder. Og det er også det, som vores udstillere reagerer på, det er den kærlighed, omhyggelighed, og så en form for spontanitet, som vi jo også har her. Jeg kunne simpelthen ikke stå for de her forhold for udstillere. Jeg tror, jeg har været på mange markeder, og de her forhold, vi er blevet tilbudt her i Svendborg, det er nok de bedste forhold, jeg nogensinde har oplevet. Og jeg har været på mange markeder. Altså her, det er jo virkelig et skarpt koncept, synes jeg. Og man kan mærke, at der er blevet arbejdet meget op til markedet, og ja, jeg synes, det er rigtig, rigtig godt. Og jeg håber, der er nogen, der hører det her, for jeg vil så gerne rose dem, der har været med til at arrangere det. Kom så, smiley skib. Ja, det kan flyde! Yes! Der er jo meget i høj kvalitet her på markedet. Det synes jeg nok er sjovt at se. Og så er der jo smykker, som er i også fin standard. Meget fine ting. I think it's lovely. Lovely. A lot of very talented people here, I think, exhibiting. Have you bought anything yet? Yes. Yes? What have you bought? It's only a small memento. And why have you chosen that one in particular? Why? Because the colours go with the walls that I've just done in my house. And also it's going to go on a very dark wood surface. So I think the colour will be very good. Fordi jeg synes, det er ualmindeligt fint. Meget, meget fin glasur og meget fin brænding, og jeg kan helt godt lide formerne og sådan, så det er... Jeg tror, jeg skal have sådan en med hjem. Og så er det dejligt at se, at der er blevet lavet en grøn have midt på torvet. Fordi det ville pynte rigtig meget, hvis den den må I godt lade blev blive her. stående.
Ja. Det her det er rigtig godt.